Vi er på vej til Grønland, jordens største ø. Vi sidder i en flyver 10 km over jorden. Det tager 5 timer at flyve de 4.000 km fra København til Kangerlussuaq i Grønland. Grønland er 50 gange større end Danmark. Det meste af Grønland er dækket af is. Ja, faktisk er hele 85% af Grønland ubeboelig indlandsis. Det isfrie og beboelige areal er på størrelse med Sverige. Fra nord til syd strækker landet sig over 2.670 km. Men selvom landet er så kæmpestort, bor der næsten ingen mennesker. Her kan du se Østgrønland. Læg mærke til den kæmpestore bræ, der presser is fra indlandet ud i havet. En kæmpe flod af is. Her er jeg fra 5 km højde filmet grænsen til indlandsisen. Og her kan man med al tydelighed se, hvorfor man siger, at Grønland er en stor skål med en ordentlig isklump inde i midten. Når man ankommer til Grønland med fly, er det altid via Kangerlussuaq eller Sønder Strømfjord, som det hed i gamle dage. Man kan i princippet også sejle til Grønland, men det tager nogle gange op til en måned at nå frem. Så det er der ikke meget idé i, medmindre man altså har rigtig god tid og holder meget af at sejle. Indlandsisen ligger ca. 10 km fra Kangerlussuaq Lufthavn, som jo umiddelbart kan virke som et goldt og trist sted. Det skal man dog ikke tage fejl af, da området har en fantastisk rigt dyreliv med moskusokser, isbjørne og mange sjældne fugle. Lufthavnen blev bygget i 50'erne og anlagt af USA som en militærbase, men blev senere overdraget til Grønland og i dag en civil lufthavn. Når man går rundt i Kangerlussuaq, er man dog ikke i tvivl om, at det har været en militærbase. Der er en masse gamle amerikanske biler, der er gamle amerikanske bygninger, barakker, som blev knaldet op på ingen tid, dengang basen blev bygget. Ja, selv telefonerne er gamle amerikanske telefoner. Alle, der rejser ind og ud af Grønland, kommer på et eller andet tidspunkt over Kangerlussuaq. Der bor 600 mennesker i byen, som alle sammen på den ene eller anden måde er tilknyttet lufthavnen. Kangerlussuaq er et gudsforladt sted. Og de 600 mennesker, der arbejder i forbindelse med lufthavnen, ja, de har ikke så meget at lave, når de ikke arbejder. Men til gengæld er der en bowlinghal, golfbane, diskoteker, spisesteder og barer, som kan tilfredsstille de flestes behov. Og de bliver tilfredsstillede, fordi stederne er åbne det meste af dagen, og spiritus er billig, og det er derfor ikke ualmindeligt at se enkelte folk være en smule bedukkede sådan op ad dagen. Kangerlussuaq er ikke et sted, man har lyst til at være særlig lang tid ad gangen. Men man er ofte nødt til det, da man i Grønland ofte ikke kan regne med vejret, som jo selvfølgelig skal være i orden, når man skal ud og flyve videre med helikopter eller fly. Men hey, der kommer vores helikopter jo. Vi skal nemlig videre fra Kangerlussuaq til Sisimiut, Grønlands anden største by, som ligger 200 km fra Kangerlussuaq. Turen til Sisimiut tager ca. 45 minutter med helikopteren. Det larmer utrolig meget, så hvis du nogensinde skal ud og flyve med de store grønlandshelikoptere, så husk lige nogle ørepropper. Det er en utrolig smuk flyvetur fra Kangerlussuaq til Sisimiut. Og hvis man er rigtig heldig, så får man også bygden Safangwaq at se på vejen. Safangwaq har kun 135 indbyggere. Sisimiut ligger ca. 80 km nord for polarcirklen. Så i Sisimiut kan du både opleve midnatssol og nogle meget lange, mørke vintre. Men hov, nu lander vi vist. I Sisimiut bor der 6.000 mennesker. 1.200 slædehunde,
500 sneskutere, 460 biler, og der er 65 skoleklasser. Byen er ikke meget større end 2 kvadratkilometer. Det er sådan cirka fra her og til. Her. Ikke desto mindre er der næsten alt, hvad man kan forvente sig af en moderne by i Sisimiut. Det er måske pakket lidt anderledes ind, men det er der. Her er vi i Sisimiut om sommeren. Om sommeren kan der blive op til 25 grader, hvis man er heldig. Og det bliver udnyttet og nyt på fuld knald. Man kan ikke bare lige sådan tage i skoven, så hvis man skal ud og gå en tur, så kan man gå en tur lidt rundt i byen, eller køre en tur i en af byens mange taxaer. Og selvom det er lidt for dårligt, så har Sisimiut altså kun én ordentlig legeplads. Så derfor må man bare opfinde sin egen. Her er der konfirmation i byens kirke. Grønlænderne benytter faktisk enhver lejlighed til at holde fest. For eksempel familiens barns første tand, den anden tand osv. Så afholder man straks en kaffemik, hvor man serverer alt godt fra havet samt masser af kager og selvfølgelig kaffe. Det er blandt andet i sådan sammenhæng, at man bemærker grønlændernes meget store gæstfrihed. I Sisimiut er der også 2 busser, som kører det meste af dagen. Slædehunden findes ikke i hele Grønland. De findes faktisk fra Sisimiut og op efter. I Sisimiut er der over 1200 af slagsen, og hele sommeren, ja, der laver de endnu flere slædehunde og keder sig ellers bravt og glæder sig til, at det skal blive vinter. Hundene skal stå linket. Hvis de ikke er linket, så bliver de skudt af byens hundefanger. Det er lidt af en præstation at bygge huse i Grønland. Prøv for eksempel at se de her boligblokke, som er bygget ovenpå en kæmpe stor klippe helt ned til havet. Alle rør og kloakker og vandforsyninger osv. kan ikke bare lige puttes ned i jorden, da der jo ikke er noget jord. Der er klipper, så man bliver nødt til at føre alle rørene oven på klipperne. Om sommeren, ja, så ser det ikke så pænt ud. Tænk på, at Grønland ikke er selvforsynende med andet end kød. Tænk på, at der ikke er nogen marker, der er ikke nogen køer, så al mad skal enten flyves eller sejles til Grønland. Det sker på de her store containerskibe for Royal Arctic Line. I en by som Sisimiut, ja, der kender alle næsten hinanden. Når der sker noget specielt i byen, så er man næsten sikker på, at der kommer rigtig mange mennesker. For eksempel til den her fodboldturnering, der mødte næsten halvdelen af byen op for at se på. Og den blev ovenikøbet også transmitteret af den lokale radio til dem, som valgte at blive hjemme. Her er byens varetegn, Kællingehætten, en bjergtop, som kan ses langt, langt væk fra Sisimiut. Sommeren i Grønland er meget kort. Og det er ligesom, at den ved, at den kun skal være der i meget kort tid. Så i løbet af 14 dage, så er alting lige pludselig grønt, når de første solstråler rammer Grønland. Man har ikke noget grundvand i Sisimiut. Derfor er alt det vand, man drikker, overfladevand. For at være sikker på, at det er helt rent, så putter man desværre klor i inde i byen. Men ude i fjeldet, der er smeltevandet fuldstændig rent og lige til at drikke. Så om sommeren tager folk gerne ud i fjeldet for at hente frisk vand fra elven. En af de mest fantastiske ting ved at være i Sisimiut om sommeren, er det syrede fænomen, når solen ikke går ned. Det kalder man midnatssol. Kan du for eksempel se, at klokken er 2 om natten lige der? Det kan være utroligt svært at sove, og nogle gange kan man komme til at bytte nat og dag helt rundt. Og pludselig, så går man hjem fra sit arbejde klokken 5 om morgenen, og man kan ikke handle ind, fordi alle butikkerne er lukkede. Hundene, ja, de ved heller ikke, at det faktisk er nat, så de gør og hyler tit hele natten. Men når de er så søde som dem her, så kan man godt tilgive dem. Midnatssolen er en fantastisk oplevelse. Men lige så lyst det kan være om sommeren, lige så mørkt kan det være en lang periode om vinteren. Sisimiut har også noget, som ingen andre grønlandske byer kan prale af at have. En udendørs
swimmingpool. Om sommeren bliver det allerhøjst 25 grader i solen, hvis man er rigtig, rigtig heldig. Så det kan godt være en kold fornøjelse at hoppe i en swimmingpool. Næh, så er der mere trygt i en konebåd. Hvert år så afholdes der kajakkonkurrencer om sommeren i Sisimiut. En grønlændervending skal foretages fejlfrit og meget hurtigt. Mest fordi vandet er isnende koldt, og man kan ikke overleve særlig længe i så koldt vand. Så en grønlændervending, det er noget man skal kunne, hvis man skal sejle kajak i Grønland. Konkurrencerne er også med til at holde traditionerne i hævd. Læg mærke til, at det ikke er glasfiberkajakker, der bruges, men den ægte grønlandske vare. Om sommeren kan man udover at vandre ind i landet, tage ud og sejle. Det gøres nemmest med en motorbåd, og de mest populære turmål er de to bygder Safangwak og Itilleq, som ligger henholdsvis 43 og 49 km fra Sisimiut, som vi her ser fra vandsiden. Når man har fri fra arbejde, så kan man jo tage på jagt hele natten. Solen går jo stort set ikke ned om sommeren, så det er ligesom, at tiden den står stille. Grønland har arktisk klima, men der er store klimatiske forskelle imellem nord og syd, og mellem indlandet og kystområderne. Sisimiut ligger nogenlunde midt imellem nord og syd, og man kan derfor i Sisimiut opleve både det bedste og det værste ved det grønlandske vejr. Generelt er luften meget tør, og det medfører, at temperaturen føles anderledes end i Danmark. 10-15 plusgrader føles faktisk ganske varmt, og minus 10 er egentlig ikke særlig koldt. Her er vi i slutningen af september måned i Sisimiut, og det er ved at blive rigtig dejligt koldt. Vejret skifter utrolig hurtigt i Grønland. Det pæneste vejr kan lige pludselig udvikle sig til en sand snestorm, for så igen, efter ganske få timer, at blive afløst af det smukkeste, klareste vejr. Her er for eksempel udsigten ud af mit vindue. Under stormen. Og efter stormen. I Sisimiut har man rigtig vinter 7-8 måneder om året. 6 km fra Sisimiut ligger der en skilift, som man kan komme ud til på ski eller på sneskuter eller med hundeslæde. Hundene er i det moderne Grønland ikke længere strengt nødvendige, men en del holder stadigvæk masser af slædehunde. Og der skal trænes hårdt med dem for at få dem til at gøre, som man gerne vil have dem til. Skal man ud på længere rejser, er slædehundene stadigvæk det eneste rigtige. Men man skal have god tid. For eksempel tager rejsen fra Sisimiut til Kangerlussuaq med hundeslæde omkring 4 dage. På en sneskuter kan det gøres på 4 timer. Her er byens kødudsalg. Her kommer småfangerne med deres fangster, som man så kan få lov til at købe. Det kan være en hård oplevelse at handle i Sisimiut.
Alle byens butikker er nemlig spredt ud over det meste af byen, og ligger tit i forbindelse med folks private boliger. Så der er altså ikke noget butikstrøg, som vi kender det fra Danmark. I Sisimiut er der 11 politibetjente, som passer på byens 6.000 indbyggere til vands, til lands og i luften. Og går man i byen om aftenen, så foregår det på Hotel Sisimiut-diskoteket eller på spilcaféen Restaurant Dukdo. Og hvad laver man så ellers om vinteren? Jo, se, grønlænderne er rigtig gode til at holde deres gamle traditioner i hævd. Så vinteren er en kærkommen lejlighed til at afholde slædehundkonkurrencer. Og alle går meget op i, hvem der har de bedste og de hurtigste og de mest veltrænede hunde. Meget tyder på, at snescooteren vil erstatte hundeslæderne. Men snescooterne er forbudte i visse områder, da larmen kan skræmme dyrene bort. De anses ikke for at være sikre til længere rejser, da de kan bryde sammen eller løbe tør for brændstof med fatale følger for køreren. Slædehunden derimod, de svigter aldrig. En snescooter er nærmest en krydsning mellem et par ski, et bæltekøretøj og en motorcykel. Og det hurtigste af dem kan køre op til 200 km i timen. Men som jeg plejer at sige, så er der ikke noget, der slår lugten af 12 slædehunde, der trækker en slæde op ad en bakke. Hvad kan man ellers lave? Nå jo, man kan stå på snowboard eller på ski. For eksempel er en snowboardkonkurrence et stort tilløbsstykke, hvor både børn og unge deltager fra hele byen. Det handler om at lave de højeste, fedeste og modigste hop. Vinderen af sådan en konkurrence kan roligt regne med at både komme i radioen og i avisen og være det helt store samtaleemne i skolen de næste par uger. Sisimiut er også blevet vært for verdens hårdeste skiløb, Arctic Circle Race. Det er et skiløb, som sætter hele byen på den anden ende. Over 150 mennesker hjælper frivilligt til med at få det hele til at løbe rundt og fungere. Over 50 tons udstyr bliver fragtet 60 km væk fra Sisimiut, langt ude i ødemarken, hvor den store lejr bliver bygget op. Skiløbet foregår over 3 dage, 3 etaper på i alt 160 km. Skiløberne får en af de smukkeste skioplevelser, man overhovedet kan forestille sig. Hvis vejret er godt. I 1998 blev vejret meget, meget dårligt på den tredje og sidste dag. Til sidst kunne man dog nok se 5 meter frem foran sig. Det var utroligt koldt, og samtidig var vinden meget stærk, så den blæste gennem mag og ben, og skiløberne havde derfor utroligt svært ved at holde varmen. På grund af de mange frivillige lykkedes det dog for transporteret alle de forfrosne skiløbere tilbage til Sisimiut. Grønlænderne er utroligt gode til at klare sig med, hvad de har. Her kan du for eksempel se den lokale spillerestaurant forvandlet til et top-tjekket teknosted for en aften. Maj måned. Den lange vinter er ved at være over, og Sisimiut bliver forvandlet til en vådt og mudret sted. Sneen kan ikke rigtig længere bruges til noget, og nu kan man bare gå og vente på, at sommeren skal komme, og alt bliver grønt. Hvis man gerne vil besøge Grønland, så er Sisimiut et rigtig godt sted at starte. Det ligger sådan cirka i midten, og man kan derfor både rejse mod syd eller mod nord, alt efter hvad man nu har lyst til. Det er Grønlands anden største by. En titel, der får en til at trække lidt på smilebåndet, når man sidder på en bjergtop og ser den lille klat huse mod det uendeligt store hav. K
Kun i Grønland kan der være så stille. Kun i Grønland kan du føle dig så lille.